Velkommen til Aktivitetspark Sindal, Sindals grønne idræts- og bevægelsesområde, som er et projekt, vi håber at kunne opføre ved Sindalhallerne i løbet af 2025. Selvom der stadig er en del ting, der skal lykkes, før vi er i mål, er projektet nu så langt, at vi med den her video kan vise jer, hvad det er, vi arbejder på at få opført. Projektet har til formål at omdanne græsområdet ved Sindalhallerne fra et udtjent sportsområde til et moderne, attraktivt grønt idræts- og aktivitetsområde og mødested til gavn for trivsel og sundhed blandt alle børn og voksne i Sindal og omegn og i den østlige del af Hjørring Kommune generelt. Projektets indhold er vist her i videoen. Sindalhallerne i baggrund er der i dag, men af nye elementer kommer området til at indeholde et stort kunstgræsområde med sand som minifil. Banen vil have mange anvendelsesmuligheder, herunder blandt andet håndbold, fodbold, floorball, volleyball, gymnastik og 60+ aktiviteter. Atletikfaciliteter, som er en løbebane og faciliteter til blandt andet højdespring og længdespring. Derudover lege- og aktivitetsområdet, som er visualiseret her. Muligheder for ophold er tænkt ind, sådan der på terrassen kommer overdækket områder med bord- og bænkesæt. Naturen er også tænkt ind med naturfremmende tiltag herunder beplantning med vilde blomster. Området vil blive belyst, når det er mørkt. Hele området er designet i samarbejde med Sindal Idrætsforening og Sindal Skole, og projektet har bred opbakning i Sindal, herunder fra Sindal Borgerforening, Sindal Fremad, Sindal Idrætsforening og Sindal Skole. Vi er derfor også langt med finansiering i forhold til at kunne realisere projektet. Faktisk har vi over halvdelen af finansieringen på plads. For at nå helt i mål har vi dog brug for økonomisk hjælp fra Hjørring Kommune og fonde. Og vi tror på, at det lykkes, sådan vi kan få aktivitetsudbud i Sindal op på et bedre og mere tidsvarende niveau. Tak for, at du så med.